Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til episode 11 af Kongerne af Premier League. Så vi tager et kig lynhurtigt på tabellen en gang, tænker jeg, jeg lige så godt lige kunne få gjort. Nu ved jeg godt, at webcam sidder i vejen deroppe, men ja, hvis vi lige går ud, det er faktisk bare nemmere, hvis vi ser den her i stedet, for vi kan se tabellen. Top 6 ser altså således ud, også på 28 point, hele 7 point foran Stoke City nede på andenpladsen, og 8 point foran City. Så det ser rigtig sorry. Sådan. Det ser rigtig fornuftigt ud. Og ja, inden vi sådan lige hurtigt går i gang, vil jeg egentlig bare gerne sige til jer alle sammen, der kommenterede på Proclus-videoen i går. Ja, tusind tak. Altså, man føler sådan lidt tak af en gang nok at sige, fordi at responsen på den var så god, og jeg spurgte lidt efter det sådan, hvad, er det virkelig noget, I nyder at se? Og der var så mange, der bare kom med kommentarer, og det, altså, det motiverer virkelig en mere end I tror til at lave videoer, fordi så sad jeg bare og tænker, okay, der er rent faktisk, der er så mange, der nyder at se det, jeg laver. Altså, så får man bare lyst til at lave endnu flere videoer. Så til alle jer, der kommenterede, som ser videoen i dag her også, tusind tak, det er altså virkelig, det betyder utrolig, utrolig meget. Så ja, lad os altså hoppe videre her. Vi kan se, der er en lille pressekonference, og det er selvfølgelig fordi, at vores næste modstander er et rivalopgør mod selveste Tottenham Hotspur, som vi har. Jeg kan ikke huske, om det er på hjemmebane eller udebane, vi har dem. Det er på hjemmebane. Så det bliver en meget, meget, meget vigtig kamp, hvis vi skal tage afstanden fra dem i tabellen. Faktisk en utrolig, utrolig vigtig 3 point, vi kan få eventuelt mod dem. Først og fremmest vil jeg lige gå ind og kigge på vores månedlige Talent Spider Report her engang. Hvis vi går ind og kigger, kan vi se, vi har lidt spillere her. Det har jeg forklaret før, hvordan jeg gør det. Vi kan se, vi har en her, der har 74-94 i potentiale. Og vi har ikke nogen handlingsmuligheder. Nå, for fuck's sake, det er fordi, at det der William, tror jeg det er. I hvert fald et eller andet hold har hentet ham til klubben, så fedt. Så kan vi så ikke få. Men okay, vi har ham her. Jeg tror, vi afviser ham. Det ser ikke helt fantastisk ud. Det gør det heller ikke ved ham her. Har vi andre måske? Vi har ham her. Og jeg tror faktisk, at vi burde signe ham. Skal vi egentlig ikke bare gøre det? Ansæt spiller. Og samtidig, lad os få ansat ham her også, fordi det er faktisk lidt irriterende, at de har været inde og nope ham her. Det har jeg faktisk ikke tænkt over. Det er faktisk lidt noget lort. Så lad os håbe på, at ja, fedt. Ja, vi fik lige fra Chelsea bestyrelsen godt gå med Talentakademiet, som vi var jo. Det var jo det der med, at vi skulle skrive kontrakt med en spiller som midtbanespiller til holdet. Den er fuldt, den har jeg slet ikke tænkt over, at vi faktisk lige opfyldte den. Jeg troede, man skulle have 2 eller sådan noget, men det er så den nedunder, man skulle have 2 i. Så fantastisk, vi går op til 82 rating. Se, det er rigtig, rigtig lækkert. Så ja, fantastisk. Men nok om det, vi skal altså ind i første kamp i den her episode mod, som sagt, Tottenham Hotspur og vores holdopstilling ser altså således ud. Courtois på mål, men det her er faktisk den holdopstilling, jeg har spillet med i noget tid nu. Den her, den er nok, faktisk nok den stærkeste holdopstilling, vi kan sætte. Det er standardformationen, jeg har sat ind under min holdoptaktik. Så jeg lader mig egentlig bare lige hurtigt gå over den. Vi har Courtois på mål, som altid. Alonso, Luis, Smalling og Azpilicueta nede i forsvaret. Kante, Matis, Nainggolan på midtbanen. Og så har vi altså Hazard, Aubameyang og Williams op foran. Så ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang med kampen. Det er det godt spillet. Vincent Janssen er igennem, vi kan ikke følge med. Men Vincent Janssen brænder sig i første omgang, og hvad er det for en klinge også? Fuck, var det så ringe forsvarsspil af mig. Jeg står mig alt for hurtigt frem. Jeg glemmer fuldstændig, at det er godt med team. Det er karrieremode, hvor man ikke bare kan storme direkte ind i alle sammen. Først en forfærdelig afbrænder af Janssen, men en lige så forfærdelig klinge af Marcus Alonso og 1-0 til Tottenham. Come on, hvordan har de stadig bolden? Sådan der. Den vinder vi. Aubameyang er afsted. Over for Alderweireld. Lægger den af til Hazard. Nainggolan er med. Nainggolan gør det til 1-1. Ja tak. Fantastisk opspiller også. Vi får dem altså på kontraangrebet der, fordi vi vinder bolden på et meget, meget, meget vigtigt sted. Det der Aubameyang, det er rigtig, rigtig, rigtig godt overblik. Og lige så godt overblik af Hazard. Faktisk lidt mærkeligt. Nainggolan chipper den sådan lige op til sig selv. Men det viser sig at give på det, fordi den der afslutning, den fejrer altså ingenting. Og vi er altså tilbage igen. Hvordan står han så fri? Hvem var det, der prøvede sådan, tror jeg, med afslutningen? Der går heldigvis langt over, men det var ikke særlig fantastisk spillet af os. Så bliver det her nok sidste chance, inden der bliver flyttet til pause. Faktisk utrolig godt vundet af Aubameyang.
Nainggolan, jeg kan ikke lige få fundet Hazard ud på kanten. Vinder bolden og Tottenham, og for fuck's sake, mand. Jeg mangler virkelig nogle gode løb fra spillerne, fordi jeg synes, vi vinder bolden på rigtig vigtige steder tit. Men vi får bare ikke en skid ud af det. Så lidt uheldigt, men ellers har det ikke været noget specielt i kampen. Vi har haft den mål, vi scorede på, de har haft den mål, de scorede på, og så har de en til afslutning med sådan, ellers så har de ikke haft sådan det vildt store. Så ja, jeg tænker, vi skal have Williams ud, fordi han har simpelthen ikke gjort det godt nok. Han tager ikke nogen løb, når han får bolden, så han er rigtig, han virker sådan lidt sløv i det, men jeg kan også se, at han er træt, så det giver selvfølgelig mening. Martial skifter ind i stedet for, måske lige bytter på Martial og Hazard. Ellers på midtbanen, jeg ved ikke rigtig, om der er så meget, vi kan skifte faktisk. Jeg tror egentlig bare, vi fortsætter sådan her i anden halvleg. Kom så, Kante. Ja tak, fantastisk vundet. Aubameyang får bolden. Skal vi ikke bare op på afslutningen? Det var faktisk ikke så dårligt forsøgt. Aubameyang, fantastisk vendt rundt. Også fantastisk godt vundet af Kante. Kan vi måske få noget på indlægget her? Vi spiller Kante kort. Prøv måske med indlægget der. Hvem har vi der? Det ligger faktisk utrolig godt. Og igen er det Luis, der måtte diske op med en redning. Tredje gang måske her, vi kan skabe en chance lige efter hinanden, endnu en gang indlægget, og der igen er vi så tæt på Martial, men ikke godt nok. Det der, det virker faktisk rigtig godt, det presspil vi laver. Så er det Nainggolan igen, skal han gøre det til 2-1 her, Nainggolan? Hvorfor er det, at jeg ved ikke hvad det er med karriere, men er det som om at driven shot bare er anderledes, fordi jeg synes hver eneste gang jeg prøver, i Ultimate Team, hver eneste gang, låser bare til den, som en normal driven shot, men her, der er det som om, de prøver med indersiden i stedet for. Det er altså utroligt godt spillet af Aubameyang til Nainggolan, men afslutningen er der bare ikke. Så kan Tottenham måske skabe noget her, der er indlægget. Courtois skal han ud af fat i, og så tænker jeg også lige, vi laver en udskiftning med det samme. Vi har to tilbage her, jeg vil helst ikke have Smalling for det røde kort der, så lad os få Cahill ind i stedet for. Har lidt frisk ben måske, og hvis vi samtidig kan prøve at jagte den her scoring her til 2-1. Lad os prøve at få Batshuayi i stedet for så. Kom on, David Luiz. Fantastisk forsvarsspil af David Luiz. Også lige en omgang måske. Ja, 3 minutter tillægstid, så det vil sige, det er sidste chance, vi får for at skabe noget her. Martial med bolden. Jeg har set Batshuayi. Kommer i løbet. Vi har Nainggolan med inden foran måske. Får vi hjørnesparket? Det gør vi. Det er altså som sagt sidste mulighed nu. Vi spiller den kort til Kante. Lad os prøve at smække den der ind over. Hvem ligger derinde bagerst? Ikke nogen. Så bliver der fløjtet af 1 ender kampen altså. Og ja, jeg vil sige, det er et godt resultat. Først og fremmest skal jeg lige sige til at starte med. Fantastisk resultat mod Tottenham. Så længe vi ikke taber, så er det faktisk fint, fordi det er en svær modstander. Men når man kigger på de chancer, vi havde, så skulle vi have vundet den her kamp. Vi kommer fantastisk ud til anden halvleg, har alle chancerne, har en friløber endda oven i købet med Nainggolan, som vi på skamligste vis brænder. Og det var egentlig, jeg synes det var os, der havde det meste, men igen, når man kigger tilbage, 1-1 er slet ikke noget dårligt resultat mod Tottenham i hvert fald. Men okay, vi har altså næste kamp her mod Birmingham City, som I kan se, det er kvartfinalen af den her EFL Cup, mener jeg det hedder. Som sagt, vi er nået til kvartfinalen her, en nem modstander, altså det er jo ikke selvfølgelig, det er ikke Premier League niveau, men stadigvæk, det er en kamp, som vi selvfølgelig skal vinde. Og man kan sige, EFL Cup'en har jeg sagt før, jeg kunne ikke være mere ligeglad, om jeg røg ud, og seriøst, 100%, hvis vi røg ud her, sådan er det, jeg kunne faktisk ikke give en fuck. Men selvfølgelig, så vil vi jo prøve at vinde trofæet, det er jo ikke bare sådan, vi går ud for at tabe den her kamp her, men det gør ikke noget, hvis vi taber. Så vi kan se holdopstillingen. Jeg har altså Eduardo på mål. Han kommer til at spille med i EFL-koppen, og så Beckwith kommer til at stå i Champions League, eller ikke i Champions League, i FA-koppen i stedet for Moses, Cahill, Schumer og Arke i forsvaret. Det er faktisk fire spillere, der ikke plejer at være med i startopstillingen overhovedet. Vi har Kante Matic på midtbanen. To spillere, der plejer at være i startopstillingen. Thiago, en spiller, der før han var i startopstillingen, men ikke længere af startopstillingen, fordi hvor dårligt han har spillet. Det her er altså kampen, hvor han kan bevise sig selv. Batshuayi fik ikke set så meget til sidste kamp, hvor jeg skiftede ham ind. Nu vil jeg prøve at se, hvad han kan. Williams igen starter ud på højre kanten, og Musonda på venstre kanten. Så ja, lad os bare hoppe direkte i gang med kampen. Det er et fantastisk højt presspil, vi ligger fra starten her. Williams med bolden. De kan ikke rigtig fange ham. Ligger den ind til Thiago. Thiago, skal han bevise sig selv? Og endnu en gang Thiago. Det der, det er simpelthen bare ikke godt nok. Fantastisk forarbejde af Williams, og Thiago endnu en gang viser bare, hvorfor han ikke er i nærheden af startopstillingen. Måske den her gang?
Heller ikke her. Det der til gengæld, wow, what? Hvordan fuck gik den der ind? Okay, lidt random skud ud fra de får, og jeg ved ikke, hvordan, hvad? Det ligner sådan, der gik 20 meter forbi. Jeg tænkte sådan, nå okay, ikke værd at kommentere på, what? Okay, det er noget af en detalje. Så bliver der altså fredag til halvleg her. Det er os, der har siddet på alt spillet faktisk, men vi er ikke kommet frem til nærmest nogen som helst afslutninger, udover den i starten. Vi har, presspillet, som sidder fuldstændig på dem. Og det, jeg er faktisk overrasket over, at de har possession, fordi det følger faktisk, det var os, der havde, men okay. Man kan så til gengæld også sige, altså her, hvis man lige kigger på, hvor possession har været, der har næsten ikke været noget op på vores banehalvdel, så det er sådan lidt, altså, det er lidt mere det, jeg mener. Altså, det er nede ved dem, alt spillet er forkort, faktisk. Men fair nok, jeg ved ikke, om vi skal have nogle udskiftninger. Thiago. Nok kandidat til den værste signing nogensinde. Også selvom det her bare er et spil. Stadig værste signing nogensinde. Vi skifter altså, når Angolan skal have lidt mere skyde med. Batshuayi er simpelthen ikke god nok. Sorry to say. Jeg kan godt lide, jeg elsker fyren i virkeligheden, men her er han sgu ikke god nok. Vi skal have Aubameyang ind i stedet for. Og en spiller, der heller ikke har vist noget som helst overhovedet, er Mustonda. Så lad os få lavet tre udskiftninger allerede her i efter første halvleg, og lad os se, hvad vi så kan i anden halvleg. Godt, det der Kante. Finder Nainggolan. Finder Aubameyang. Og så skal der selvfølgelig bare abuses den pace. Aubameyang er igennem, gør det til edit, og det er sådan, det skal gøres faktisk. Det er det, vi manglede hele første halvleg. En spiller til at ligge rettevængende, det kunne Thiago ikke. Det kan Nainggolan. En spiller, der er hurtig, det er Batshuayi desværre ikke. Men det er Aubameyang altså 1-1, og vi er hermed tilbage i kampen igen. Martial finder Aubameyang. Finder Nainggolan. Martial igen her. Kommer ind i feltet. Har vi nogen med ind over, der ligger faktisk? Aubameyang hælder den lige forbi stolpen. Kom igen. Kan vi måske nå en sidste chance? Hvis vi skal undgå forlænget spilletid, det nytter så ikke noget, når Angolan er boldmongol. Men ja, okay, fair nok. 1-1 bliver den altså, og endnu en gang er det, føler jeg egentlig bare, det er os, der skal være lidt ked af, at vi får 1-1 her. Jeg ved godt, vi går i forlænget spilletid, men det er bare sådan lidt, det kunne vi, det skal vi simpelthen bare undgå, men fair nok. Og bare med Yang her. Det var så Martial, fandt jeg ud af. Finder dog Angolan. Rigtig lækker aflevering, Angolan. Så godt driblet. Hvordan er det, at spillerne afslutter, når man laver driven shot? Det er da helt vildt. Nainggolan finder... Åh, Aubameyang, det der, det er så godt spillet. Og hvordan scorer vi ikke? Come on, i anden omgang. Kan vi vinde den her måske? Hvordan er vi ikke foran endnu? Så er det Nainggolan. Skal vi ikke prøve at skudde ud fra Nainggolan? Gå lige forbi stolpen. Så er det sidste mulighed måske, hvis vi overhovedet kan nå op. Det kan vi så ikke blive efter dig. Hvor er det sindssygt. Hvor er det sindssygt, at vi skal i straffespark. What the fuck? De havde det ene heldige afslutning. Og det er det. Vi har siddet på alt. Og det er faktisk utrolig vanvittigt, vi ikke kom på 2-1. Så vi går altså i straffespark, og det vil sige, at vi kan faktisk ryge ud på ren 8 i karrieremode. Så er det altså Aubameyang, der stiller op til første straffespark her. Løber til bolden med masser af fart. Gør det til 1-0. Gardner her. Over for Eduardo. Han kan altså blive helten, han får ikke meget spilletid, men han kan altså blive helten. Hvorfor har vi lag her? Okay, forsvandt så. Gardner! Sparker den sikkert ind. Moses til gengæld her. Stipper op til bolden. Sparker til den der. Og den bliver reddet. Fuck. Den bold bliver reddet. Af målmanden. Og vi kan altså komme bagud her. Frej løber op til bolden. Sparker til den. Sikkert sparket den. Martial her. Hvis vi brænder her, ser det rigtig sort ud. Sparker til den der. Okay, udligner heldigvis. Eduardo, kom så. Skal I gå tilbage på hver spark? Come on, Eduardo. Og vi tager den. Yes, han tog den. What? Oh, jeg troede lige, den der gik ind. Vi tager altså bolden, Eduardo. Får snuppet den der. Martins skal altså op her. Kan bringe os foran. Og den der, den tager deres modmand igen. Fuck, hvor er det skidt. Og Shotton skal spark her. Eduardo. Tager den der også. Gør vi det? Ja tak, vi tager den. Så er det 2-2 endnu. Det er sidste spark det her. Kan blive alt overgørende. Williams sparker den ind. 3-2. Og hvis vi redder bolden her, så har vi altså vundet kampen. Mark Homer stepper op. Stopper lidt i sit tilløb. Og den chipper han op på overliggeren, og vi går videre. Wow. At vi brændte to straffespark.
hvor de virkelig, altså det gjorde de selvfølgelig også, men vores, det var på virkelig, virkelig slemme tidspunkter, hvor man tænkte, okay, shit, nu taber vi kampen, og så prøver han altså at chip. Jeg havde faktisk forventet lidt, at han ville chip den på grund af hans tilløb, men okay, jeg kaster mig så alligevel. Heldigvis for os rammer han altså overliggeren. Eduardo bliver altså faktisk på en måde helten for os. Tager to straffespark. Faktisk utrolig godt lavet. Og her kan vi altså lige tage et sidste kig på statsene også. Man kan sige, at det havde været alt andet end fortjent, hvis Birmingham var gået videre, fordi de prøvede ikke på noget som helst. De prøvede ikke engang, det værste, de prøvede ikke engang på at forsvare. De satte ikke engang bussen. Altså, de parkerede ikke engang bussen, fordi jeg skabte så mange chancer. Så det var bare sådan lidt, vi ser lige den der med Thiago igen også. Og som sagt, han kommer ikke til at starte nogensinde igen for os. Lad os bare sige det sådan. Men okay, jeg ved godt, jeg sagde til at starte med, at jeg ville være fuldstændig ligeglad med at ryge ud af turneringen. Det mener jeg stadigvæk, men jeg vil så også tilføje, jeg havde ikke været ligeglad med at ryge ud på den måde der, hvis det var sådan, vi var røget ud i hvert fald. Men okay, 1-1 blev den altså i full time og i extra time. Og så vinder vi altså til sidst 3-2 på straffespark. Det vil sige, at vi har Arsenal, Stoke og Watford tilbage i turneringen. Og til at runde det hele af, kan vi så lige tage et kig på den her rapport her af unge spillere. Vi har altså ham her, Diogo Neves, som er kun 15 år gammel, og alligevel ligner han en på sådan 40 år. What the fuck? Men okay. 15 år. Vi kan ikke signe ham endnu, fordi han ikke er gammel nok. Vi har så gengæld en her på 17. Det var altså ham, vi signede, som vi også klarede den der bedrift for. Den 17-årige her. Og jeg tænker egentlig bare skrive en kontakt med ham, bare for at se, hvad spilleren bliver, altså spillerne har af stats og så videre, fordi det synes jeg altid er sjovt at kigge på. Vi kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Vi kan måske låne ham ud i transfervinduet, men ja. Og med at kigge på hans stats, så mener jeg, at det gør vi i næste episode, fordi i en eller anden fucking mærkelig grund, så kan spillerne ikke signe en kontrakt på 2 dage. Giver mening. Men okay, så det vil jeg faktisk sige, at det er slutningen på den her episode her, fordi jeg har sådan lidt normalt, ved jeg godt, det er 3 episoder per kamp, eller tre episoder per kamp. 3 kamp per episode, men det er sådan lidt. Så bliver det måske lidt for langt, fordi nu havde vi straffesparkskonkurrencen, og der har været andet vildt, jeg kiggede på den her episode her også. Så jeg tænker, at vi egentlig bare holder ved de 2 kampe, det altså blev til i den her episode. Så ja, som sagt, mere bliver det altså ikke til for den her episode. Jeg håber virkelig, at I har nydt at se videoen. Hvis I har, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Og mens I er dernede, hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også klikke ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind tak, fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses!